Ja, goddag. Vi er faktisk ikke særlig glade for den her situation, men vi går utrolig meget op i det der med, at vi ikke skal have så meget madspild i Danmark. Og vi ligger faktisk inde med en dåse, som vi er ved at være bange for, at går hen og bliver for gammel. Så nu skal vi have den spist. Og det er det, vi ikke er så glade for. Vi er samlet her i dag. Det er sådan en dåse her, som vi har fået fra Sverige. Svenskerne, de kan godt lide det. Jeg har ikke mødt mange danskere, der godt kan lide det, men vi har dåsen, og den skal ikke smides væk. David, vil du åbne? Vi har fået at vide, at man skal være meget, meget forsigtig med åbningen. Det er også derfor, at vi sidder udenfor, fordi hvis der sprøjter noget af det her ud og rammer enten en af os eller nogle møbler eller noget, så skulle man efter sigende lige så godt bare kunne kassere det, fordi det stinker. Shit. Fuck, det lugter dårligt. Ej. Nej. Shit. Altså, Ej. når du har taget trykket, så behøver du vel ikke at være under vand længere. Jeg kan ikke rigtig lugte noget. Du er sikker på, at det ikke er, fordi du ikke har været i bad i dag? Ej, det er meget værre, end jeg havde regnet med. Kan du overhovedet lugte det? Nej. Det mener du ikke. Jo, nu kan jeg godt. Lidt med mindre det er dig. Nej. Nej. Der vil jeg ikke hen at være. Fuck. Og så skal du skal ikke hælde lagen ud, det kan vi bruge til at krydre noget sovs med på til. Luk røven. Skal jeg sætte det på bordet? Tøse dig. Er du okay? Nu har, det er som af vilje at have købt sådan nogle lange flade knækbrød, fordi så kan man så kan man holde i den ene ende uden at risikere at få fisk på sig. Er det? Du skal ikke have tomat på, eller hvad? Jeg tror ikke, jeg kan smage det selv, så putter det på. Nej, okay. Er vi klar? Nej, det er vi ikke. Der er det svaret altid været nej. Mennesker dog. Nej. Nej. Jeg nægter. Det er ikke... Jeg er overbevist om, at hvis jeg spiser det der, så ligger jeg død med nu. Det kan jeg slet ikke. Det er simpelthen bare lugten, og så med den der bløde fornemmelse samtidig. Sådan klamt bløde. Sådan, som i det her, det kunne faktisk blive smurt ud. Det burde faktisk slet ikke hænge sammen. Og så sammen med den der forfærdelige lugt af afføring. Okay. Sådan oplever jeg det slet ikke. Så er du et imponerende menneske, vil jeg sige. Tak. Jeg har spillet surstrømning på mig selv. David,
Men det kan for en tredjedels vedkommende anbefales. Skål. Nu er det altså dokumenteret, at det ikke er gået til spilde, så vi har gjort vores pligt.